Shall we? Altså husk lige at subscribe på min kanal, bare klik lige dernede. Altså, og hvis du gerne vil se min sidste video, så skal du bare lige klikke på tv'et, så kan du se min sidste video. Det er fedt det der, mand. Det er man godt, mand. Det er man, det må jeg sige.